Hej. I den her video vil jeg forklare lidt om pH-begrebet, og jeg vil vise, hvordan vi kan lave nogle pH-beregninger. Hvis ikke I allerede har set videoen, hvor jeg definerer, hvad en syre og en base det er, og viser lidt om syre og basers styrker, så synes jeg, I skal klikke ned i beskrivelsen til den her video og se den først. For noget af det, der er i den video, det bygger vi ovenpå i den her. Så for at skulle kunne forklare, hvad pH-begrebet er, så kan vi starte ved at se på vands reaktion med sig selv. Så hvis vi starter med at skrive et reaktionsskema op, hvor vi har to vandmolekyler, der reagerer med hinanden. Vi så sidste gang, at vand var det, vi kaldte for en amfolyt. Det kunne reagere både som en syre og som et base. Så det ene vandmolekyle vil afgive en hydron til det andet, som jo så vil optage den her hydron. Så i det her tilfælde reagerer det her vandmolekyle som en syre, det afgiver sin hydron, og det her vandmolekyle reagerer som en base, det optager en hydron. Vi så sidste gang, at vand var en uhyre svag syre, men også en uhyre svag base. Så den her reaktion, den skal ikke have en pil kun til højre, men den skal have en pil, der går begge veje, fordi vandmolekylet er ikke særlig god til at afgive sin hydron, heller ikke særlig god til at optage den. Det vi får ud af det, når vandmolekylet får afgivet en hydron, det var de her OH-ioner, som hedder hydroxidioner. Og når vandmolekylet herover optager en hydron, så bliver det til H3O+, som hedder oxoniumioner. Og den her reaktion, den er så speciel, at den har fået sit eget navn. Den hedder vands autohydronolyse. Og det her hydronolyse, det betyder hydronoverførsel, altså det, der sker i de her syre-base-reaktioner. Og auto betyder ligesom, at den gør det med sig selv, så der behøver slet ikke være andet til stede. Den her reaktion, den sker helt af sig selv. Det, man har fundet ud af, det er, at i rent vand, så hvis vi har en opløsning, der kun består af vandmolekyler, så har man målt koncentrationerne af de her hydroxidioner og de her oxoniumioner, der bliver dannet. Og man har faktisk fundet ud af, at de aktuelle koncentrationer af oxoniumionerne er det samme som de aktuelle koncentrationer af hydroxidionerne. Og de er begge to 1 gange 10 i minus 7. molær. Så i helt rent vand er der lige mange hydroxidioner og lige mange oxoniumioner. Og deres koncentration er altså 1 gange 10 minus 7. molær. Det man også har fundet ud af, det er, at hvis man tager produktet af de her to koncentrationer, så hvis vi altså ganger dem sammen, de her aktuelle koncentrationer af oxonium og hydroxidioner, så giver det 1 gange 10 i minus 14. molær i anden. Det her, det hedder vands ionprodukt. Og man har fundet ud af, at det tal herover, de her 1 gange 10 minus 14, det vil altid være konstant. Så hvis vi nu putter enten en syre eller en base ned i vores vand, så vil de aktuelle koncentrationer af oxoniumioner og hydroxidioner, de vil ændre sig. Men deres produkt, den konstant herover, det vil altid være det samme. Så hvis den ene stiger, så må den anden falde. Det er også det, vi i matematik siger, at de er omvendt proportionale. Hvis vi har en opløsning, hvor vi putter noget syre ned i, så ved vi, at der bliver dannet nogle oxoniumioner. Så hvis der er flest oxoniumioner, så betyder det altså, at vi har en sur opløsning. Så hvis vi putter syre ned i, så bliver der dannet nogle oxoniumioner, så kommer der flere af dem, end der var hydroxidioner, og så har vi en sur opløsning. Hvis de to koncentrationer var ens, det var det, de var heroppe i rent vand, så har vi en neutral opløsning. Og hvis koncentrationen af hydroxidioner er størst,
så har vi en basisk opløsning. Så vi kan ud fra koncentrationerne af de her oxonumioner og hydroxidioner, så kan vi afgøre, om vores opløsning den er sur, neutral eller basisk. Det har I sikkert kigget på før, men I har ikke kigget på de her koncentrationer direkte. I har nok i stedet for målt det, der hedder pH-værdi. De her tal, som vi kan se på dem, de her 1 gange 10 minus 7, og den her konstant, der er 1 gange 10 minus 14, det er nogle meget, meget små tal, de kan være lidt svære at forholde sig til. Og derfor var der en dansker, der har defineret det, vi kender som pH, for at få de her koncentrationer op på en skala, der var lidt mere spiselig for os. Den er lidt nemmere at forstå. Og den måde, han definerede pH-begrebet på, det var ved at tage minus logaritmen til den aktuelle koncentration af oxonumionerne. Så det her, det er definitionen på pH. Hvis vi lige skulle prøve at tage et eksempel, så kan vi prøve at sige, at pH, hvis vi nu siger, at det var i en neutral opløsning, så ved vi jo, at koncentrationen af oxonumionerne her, den var 1 gange 10 minus 7. Så sætter vi det ind i vores formel. Jeg har ikke taget enheden her molær med, fordi man kan ikke tage logaritmen til en enhed. Så når vi sætter koncentrationer ind i formlen her, så gør vi det uden en enhed. Hvis vi regner det her ud på vores lommeregner, så giver det altså en pH-værdi på 7. Det vidste I nok også godt i forvejen, at hvis man har noget, der er neutralt, så har det en pH-værdi på 7. Når vi nu ved, hvordan pH-værdi er defineret, så kan vi prøve at beregne pH. Så hvis vi nu vil prøve at beregne pH i en 0,020 molær saltsyreopløsning, så kunne vi starte med først at skrive et reaktionsskema op. Så vi har noget saltsyre og noget vand. Saltsyre, det er en stærk syre, så den er god til at afgive alle sine hydroner. Så derfor behøver vi kun at tegne en pil en vej her. Så vores saltsyre afgiver sin hydron til vand, så får vi dannet nogle kloridioner og nogle oxonumioner. Når vi nu skal regne pH-værdien, så skulle vi bruge den aktuelle koncentration af vores oxonumioner. Lige nu, den koncentration, vi kender herop, det er den formelle koncentration af saltsyre. Så vi kender den formelle koncentration af saltsyre, og den er 0,020 molær. Hvis vi kigger på vores reaktionsskema her, når saltsyre nu var en stærk syre, så får den afgivet sin hydron, og reaktionen sker kun én vej. Så alt det saltsyre, vi har, det bliver egentlig omdannet til oxonumioner. Så derfor må den her koncentration også være den aktuelle koncentration af vores oxonumioner. Når den nu er det, så kan vi sætte direkte ind i formlen for pH, så vi kan sige, at vores pH-værdi, det må være minus logaritmen til de her 0,020, igen uden enheden molær, og det giver 1,7. Så hvis vi har en opløsning af saltsyre i vand med en koncentration på 0,020 molær, så giver det en pH-værdi på 1,7, som altså er en sur opløsning. På den her tabel kan vi se sammenhængen mellem koncentrationerne af oxonumioner og hydroxidioner og pH-værdierne. Så herinde, hvor de begge to var 1 gange 10 minus 7, der har vi en pH-værdi på 7. Hvis vores koncentration af oxonumioner for eksempel er 10 minus 4, så har vi en pH-værdi på 4. Og samtidig vil koncentrationen af hydroxidioner, den vil være 10 minus 10. Hvis vi bytter om på de to, hvis det er koncentrationen af hydroxidionerne, der var 10 minus 4, så har vi en pH-værdi på 10, altså en basisk opløsning, og så vil koncentrationen af vores oxonumioner være 10 minus 10. Så nu ved I, hvordan pH-begrebet er defineret, og I ved, hvordan vi kan udregne pH-værdi
for en opløsning. Tak fordi I kiggede med.